Du kunne aldrig lide på noget værre. Jeg kan aldrig lave det. Nej, man vil med, at du kan rasse og gulv. Jeg rammer længe ind. Nej, du er en ungelig. Nej, hvad vi har lavet hele. Kan I møde, hvor er dem kalve? Kan I ikke bare den munægen, du kan nok ramme, du kan have hovedet i en familie. Wow, det er jo mere, der siger mig. Jeg rammer her en blækket. Mikkel. Det er på noget af hende. Den der hælder på rummet. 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 Den der hælder på rummet.